Hej derude, folk. Så velkommen til den første episode af en ny serie, jeg laver. Det bliver sikkert ikke så langt, den her serie, men det er en amalsk eventyr, kalder jeg det. Fordi det, som serien også hedder, det er en veteranserver, så der er det hele på. Der er Bloodsuckers, hvis I ikke ved, hvad det er. Gå ind og søg på det i Google. Google Bloodsuckers, ellers kommer der et billede op lige her. Sådan. Det er en Bloodsucker. Og der er en EVR storm, tror jeg det hedder. Så et blowout. En gigantisk storm. Så hvis du ikke har en bare speciel skibriller eller sådan noget, tror jeg det ligner. Hvis du ikke har det, så er du fucked. Hvis min mic den er dårlig, så er det stadigvæk fordi den er dårlig. Hvis jeg lyder dum, så er det fordi jeg er syg. Jeg er forkølet. Så hvis jeg lige pludselig møder, så er det fordi at jeg er ved at puste næse eller ved at dø. Så ja. Og jeg tager stadigvæk imod kritik og positiv. Alt det der. Hvis min mic er for lav, sig det. Den her den er lidt højere, men den er så også dårligere kvalitet. End mit HyperX headset. Ja. Jeg har fundet mig et safe. Det var, der var ikke særlig meget i. Der var KSVK, lidt guld og så videre. Det er en af det eneste. Så og sådan noget warm cloth her, så jeg ikke fryser ihjel. Så jeg tænker, at jeg tager op til den her sektor 2. Der er chance for Bloodsuckers, så kan jeg også få lov til at se dem i levende liv. Så er det ellers bare deroppe af, finde noget loot. Der er ikke så langt, så jeg gider ikke at mute. Og speed up. så ser vi dør. Det gør vi sikkert. Hvis vi join serveren, så står der over på toppen af min debug monitor. mgtrolls.eu inde på en amalsk server. Det er epoch. Der er 20 pladser, og det er altså okay godt til en amalsk server. Det er fordi et. Prøv at se, det er ikke særlig stort. Jeg er helt hernede, oppe i den anden 6-7 km. Og den anden led, det er måske 4 km eller sådan noget. Det er virkelig lille map. Men det er fedt. Jeg elsker det. Der har bare aldrig været nogen ordentlige server med det. Det har kun været sådan en 3-4 servers med sådan 1-2 players inde på, og så en ping på 300. Med ikke så fedt at spille på. Og den her, den har en 50-70 ping på, og det er okay godt for en DC-server. Fordi det for eksempel i CSGO, der er det jo lort, hvis du har 60 ping. Herinde, der det kan man ikke mærke det. Det kan man ikke. Det er kun, hvis du har 1500 penge eller sådan noget. Men ja. Vi klipper lige hurtigt her, fordi jeg skal puste næs, og der er alligevel lidt langt, så ses derovre. Så vil jeg være derovre af. Jeg så lige en player her på en cykel. Se, hvor blev han af. Han har hoppet af også. Ja. Han er lige der. Fucking dyr, mand. Dude, don't do it. I'm friendly. Ruski. Jeg siger ruski, fordi der er en del ruskere. Ruskere. Dude, come on. Okay, han bandager. Jeg forstår ikke, hvordan han ikke er død. Han greb en del bullets, men hvad der sker? Det der er trist, det er, at han kan se min breath, var jeg lige ved at sige, men han kan se min ånde. Fordi det er så koldt. Nå, nå. Han vil ikke også bare. Yes. Det er lige herovre på den anden side. Jeg håber ikke, det er vand, der er der. Ja, det er ikke godt, så. Det er lige herovre. Det er sådan en gammel Raid Ray station. Der skal jeg også lige igennem sådan en Raid Ray. Min cykel den er gået i stykker, det var derfor jeg hoppede af. Fordi den var gået i stykker. Fordi jeg er en spad til at køre på cykel. Så. Vi skal lige herovre. Der er ikke så langt. Sådan der. Så er vi herovre af. Der er sådan en kælder.
Der er gigantisk underjordisk kælder. Har du nogen? Hvad fanden du skal kalde det, men altså gigantisk underjordisk hule gang et eller andet. Bil? Nej, hvor du kan finde, jeg tror de har den på serveren, men det er sådan en mega overpowered gun. Den er ekstremt rare, og du kan ikke købe den. Du kan ikke købe noget som helst til den, du kan kun finde. Og det er like, den kan ødelægge en bil, der er bedre end S50. Den kan ødelægge en bil, et skud. Og der er fucking... Der har vi også en lille flashbang der. No. Dort. Ja, han løber også. Nå. Så er det bare kampen om, hvem der finder et våben. Han er vist også langt tør for skud. Jeg tror han... Ja, han er løbet ned i den der kælder. Det er inde i den der bunker der. Der er også en gigantisk kælder nede under. Der kan man finde det der våben. Og det er ekstremt overpowered. Du kan så bare ikke... Det er sjældent. Du kan kun finde det dernede. Og der er kun én af dem i hele Nemalsk, sådan per restart, tror jeg det er. Det er helt sindssygt. Men så er det også bare no bullet drop, altså du kan dræbe en på en kilometer. Du sigter ham lige i hovedet. Du skyder ham lige i hovedet. Lige meget hvad. og som sagt, den er kraftig. Den kan ødelægge en bil, bare du kigger på den. Så den er god. Den er meget god. Men han er lunget derned, og nu, ja, du skal ned ad en stige, så det larmer helt vildt. Nu kan man ned ad stigen, og så videre, så videre. Ja. Yeah. Har vi ikke noget silent? Folk, de har en tendens med, sikkert det, han også gør, det er bare at sætte sig ned for inden af stigen og sidde der og fedt røv. Jeg kan ikke huske, hvor det er henne af, men der er et eller andet sted, hvor den anden den kom. Hvad fanden er det, der ligger der? Baseball bat? Oh, fucking raket? Nå, jeg kan ikke rundt sådan noget. Den bliver fed her lige. Fucking bazooka raket. Der er et eller andet sted, hvor den kommer op igen, den der... Det der hullet. Ved I, jeg kan sgu ikke huske mig. Eller andet sted i hvert fald. Nu må han gerne blive frem, men jeg har ikke noget problem med det. Ja. Trader City. Ja, okay. Hold da. Trader City, hvilken Trader City er i? Ja, okay. Prøv to ting. Stå heroppe, lave ingenting. Eller jeg kan komme ned og prøve at dræbe ham. Jeg dør sikkert alligevel, så... Tag sgu chancen. Prøv at bare snikke nu. Vi ses dernede. Så siger vi jo nu resten af vejen. Drop ladder down. Okay. Jeg ikke hernede. Det er ellers der, så plejer folk bare lige at sidde her. Det skal man. Så. Der er en, der løber rundt ned under mig.
han er død. Han ramte mig. Op. Rip. Nå. Han havde ikke fundet særlig meget her endnu, eller? Hvad har han egentlig i backpacken? Ikke over en ski. Nå, det vil ikke være fint. Lad os se. Ja, han var også nogen tør for skud. Ja, så er vi jo lov på blod igen. What the fuck? Der er ikke en minigun af mig hernede. Nå. Nej, jeg skal lige vise jer noget sjovt her. Lad os se. Det er lidt buggy. Lad os gå ned igennem for hende. Ja. Yo dog, we heard you had a sneaky tunnel spying, so we put a tunnel in your tunnel. So you can watch a tunnel. God message. Yes. Very good. And I. Så det er ikke ud som om den er her. Men det her, det er de her tunneler her. Det er her, der den findes. Hvis de har den på sekund, det har de sikkert. Og bare op igen. Nå, er det rigtigt, den når ikke hele vejen om på. Nå, skal vi se, om vi kan finde ud igen. Nej, det kan jeg ikke. Om der. Jo. Bandage? Jo tak. Det er... Nå, det var jo fint. Så tænker jeg, at vi tager over til... hvad er det her? Et godt sted. Den her... Seraya Army Base. Der er nemlig masser af barakker. Så vi prøver lige at løbe derhen. Se står over. Så vi vil jeg være heroppe af. Der er chance for blot så, så... Bare lige skrue lidt ned her. Der er chance for blot så, og... Ja. Og der er, hvad er det... Det larmer meget, det der. Sådan der. Og der er chance for blot så. Der plejer at være en del folk herovre. Så det er lidt farligt at løbe rundt. Nu træves, det gider jeg ikke. Og PDVSD, sådan. Endnu. Warm cloth, og fedt. Så har vi lidt mere, så er vi sikre. Vi tog machine gun, det har vi ikke brug for. Mere warm cloth. Jeg gemmer på det, fordi så kan jeg bruge det hjemme i min base. Fordi så har jeg altid noget, hvis jeg dør. Okay. Sådan der. Gør vi igen. Der er en del barakker heroppe. Der er bare ikke noget plads. I min backpack. Så. Det er også det, jeg leder efter en ny backpack. Det kunne det være rart. Der er alligevel 20 inde på serveren. Så det er ved at være farligt. Jeg har dog ikke mødt så mange endnu. Jeg har spillet med to. Der lige er lukket af, men dem har jeg spillet med. Så mødte vi et par stykker, og så mistede vi alt, hvad vi havde. Vi var på vej mod traileren, så stoppede vi lige op for at unflip en Humvee.
Og så blev vi skudt. En time og tre. Mistede vi alle vores Humvees. Vi havde en M2 Humvee. Altså en 50 kaliber Humvee. Og vi havde en almindelig Humvee. Og det var begge to fyldt med våben og det ene og det andet. Så det var lidt trist. Warm cloth? Nej, jo, der er ikke. PDV-stik. Flammex. Og ja da. Gun bag. Der er dog lidt mere plads i den her. Antibiotics, hvis jeg bliver syg. Noget mad. Jeg får noget mere blod. AKM. Hmm. Det er ikke dårligt. Og jeg tror, at herinde fylder våben ikke lige så meget som på almindelige server. Nej, det lever jeg. Det, det gør det. Okay, sorry. Spørgsmålet er bare, om han så mig. Jamen, det er det, jeg ikke ved. Det er som om han prøver at flanke mig. Fordi der er ikke noget herovre. Det er det, jeg mener. Der er mange folk herovre. Åh, fucking zombie. Jeg ved ikke, om han løb ud her. Oi. Okay. Hmm. Jeg har ikke lyst til at møde ham på en dårlig måde. Om det mener jeg, at han skyder mig. Jeg vil hellere herom. Fordi han så ikke særlig friendly ud. Han havde dog ordentligt få. Han har gjort noget, så han døvnet. Døvnet nedad. Skud. En pistol. Og en lamp. Der var silence. Der er låst. Satans. Jeg tror, jeg hørte, at det var ham, der skød SD. Vi løber ned til næste military base. Måske det der nede. Nej, han var der. Ja. Rip. Jeg så ham ikke. Warm cloth. Nå. Det var vist også 20 minutter. Nu passer sig sikkert nogenlunde. Nu skal jeg jo bare til at løbe tilbage. Så. Men nu så jeg i hvert fald lidt af, hvad hedder det, mappet normalsk. De forskellige hemmelige steder og hvad man kan få. Men yeah. Jeg tror, vi ses i næste episode. Det er sikkert, når jeg lige får lootet op igen og får fundet mig en bil eller et eller andet, så vi kan komme til at lave et eller andet end at bare løbe rundt og loot og blive skudt. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I gad så med. Håber, vi ser med i næste episode. Hvis I ved det, så giv det lige et subscribe, så ved I, hvornår den kommer ud. Og hvis I kunne lide videoen, og hvis I flere af dem, så giv dem lige et like, ikke? Hvis I synes, at der er noget, der skal ændres, den måde jeg spiller på, for eksempel sådan at du skal ikke ligge og snipe dagligt, altså. Vi vil se noget andet. Eller er de mega dårlige? Skriv det i kommentaren.
Jeg skal nok prøve at rette op på det. Så ja. Håber vi ser med i næste episode. Så ja. Cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.